Velkommen til GoScoop North. Jeg er Gelner Net, og i dag skal jeg vise jer, hvordan jeg rengør min MVS. Primært er det egentlig cylinderet herinde, som du skal gøre rent. Lad mig lige prøve at pille den op her. Sådan. Prøver den her ud. Sådan, så fjerner vi lige den her. Sådan der. Det er en rigtig god idé, at du får anskaffet dig en fiberklæde, som jeg har her. Prøv at swipe alt det her af på den ene side. Prøv at få så meget skidt ud, du kan som muligt. Nogle gange så kan du også komme til at crunch din kugler, så der sidder dele ud over det hele. Det vil vi ikke have. Så dem prøver vi at fjerne her. Prøv lige at fjerne alt det gamle grease, der eventuelt sidder i. Således. Lige dobbelt tjek med alt, hvad du har fået af. Få alle rillerne af her. Sådan. Nu skal jeg lige sige, inden vi går lidt videre, at det her det fungerer så for mig. Jeg ved ikke, hvad andre MVS-ejere de gør ved deres, men altså, jeg har kun oplevet, at det hele bare kører smooth på den måde, jeg gør det på. Sådan. Lige tjek her, om der sidder noget mere skidt hernede. Det er lidt svært at komme helt ind til den. Men sådan er det bare. Alright. Okay. Noget på cylinderet her er lavet i metal, og noget er lavet i plastik. Den her del her er lavet i plastik. Den her del her er lavet i plastik. Og det er rigtig vigtigt, at når du smører den her, at de dele, som er lavet i plastik, ikke får noget olien på sig. Til det, der bruger jeg det her grease fra Walters. Det er sindssygt tykt, fungerer virkelig godt. Jeg har aldrig brugt andet, og har heller ikke behov for at prøve at bruge noget andet. Til plastikdelen, så har den her fra Swiss Arms, noget silikone. Sådan der, pretty simple. Den skal du tilføje herinde. Lad være med at overdrive for meget. Sådan der. Lige for at sørge for, at det hele er smurt ordentligt. Igen, vi hiver lidt i lortet her. Lige tager det af, der sidder på metallet. Så jeg tænker, at vi lige tjekker på. Tager lige tilbage til riffen her. Lige får skældt den helt ad. I kigger ned i den her. Få den taget godt og grundigt af. Den her del her vil jeg ikke bruge tid på at smøre. Den her del her skal I ikke bruge tid på at smøre. Den skal I bare lade fuldstændig være. Bare rengør den for skidt og snavs. Det burde være nok. Nu kører vi lige ned her i magasinet her. Sådan. Så tjekker vi lige herop. Jeg kan se, der sidder ikke forfærdelig meget skidt heldigvis, men det skader ikke, at man lige pusser den lidt. Der er virkelig meget olie, som også, som I kan se. Masser af olie her. Alt skal lige pusses ordentligt. Sådan. Så er den her del klaret. Jeg knækker den her ind igen. Således. Så kommer vi til oliedelen, det her grease del her. Bum, det ser sådan her ud. Jeg bruger bare ofte bare mine fingre, så er der lidt mere sådan styr på, hvor jeg gerne vil have det hen. Jeg putter det ofte der, hvor jeg kan se, at cylinderen støder imod. Jeg er altså ikke nærig med at putte det på. Men man må også godt lige tænke selv, hvor man vil lægge de her, hvor man gerne vil smøre den. Så kan I se, der er slidmærke lige her. Den vil jeg også gerne lige have smuttet ind. Sådan der. Og igen herop. Og her er takkerne her. Sådan. Føler jeg næsten, at jeg vil være der. Lidt på hjulet der. Meget let. Og som sagt,
det her det fungerer for mig, det er ikke sikkert det fungerer for andre der også har MVS, men altså hvis de har en måde de gør det på, så kan de jo bare lave en video. Således. Og selvfølgelig også lidt på charging handle her. Det er selvfølgelig lidt svært at stille den herfra, jeg skulle måske have smutten til at starte med. Sådan. Det var den, der tager ladegreb hele tiden, så det gør heller ikke noget, at den lige får noget olie heroppe i toppen. Så det kører helt smooth. Det burde være nok. Sådan. Igen. Sådan her. Så nu ser vi, om vi kan få det hele med på videoen her. Sådan der. Sådan der. Bum bum. Lige luk den her ned. Tag ladegreb. Det lyder fint. Få det mag i. Tag ladegreb. Hatch. Så lige for hurtigt lige at skyde fint. Sikre. Sådan. Og det er sådan, jeg rengør min MVS.